Mange forbinder nok påske med ferie, familiehygge, påskefrokost, påskeæg, påskebryg og påskeliljer. Det er påsken også. Men den er mere end det. Påsken handler om livets store spørgsmål, om menneskelige erfaringer, om håb, tilgivelse, forsoning, fællesskab, men også om forræderi, svigt, ensomhed, lidelse og død. Påsken er på den måde en grundfortælling om vores tilværelse. Den er et drama på liv og død. Men fredag vinder døden, da Jesus dør på korset og alt bliver mørkt. Men påskemorgen vinder livet, da Jesus står op for de døde i påskemorgenrøde. Det kan man ikke altid forstå med hovedet, men det kan man med hjertet. Det betyder nemlig, at det vigtigste, der er at sige om vores tilværelse, det er håb, det er tilgivelse, kærlighed, forsoning. Man kan stå op, selvom man er blevet lagt ned. Livet opstår, selv hvor man ikke tror, det er muligt. Der er nogen, der står op for en, når man selv kun kan humpe. Det giver håb. Rigtig glædelig påske.